This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal: blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit. Your kit. Your set. Your rides. All built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation. Velkommen til stream. Sidder lige og varmer op. 15 til start. DBA Wahoo Cup. Sidste afdeling. Erlund ligger til at snuppe en andenplads. Og så skal vi se, om vi kan støtte ham lidt. Ej. Jeg tænker ikke, det er noget problem, at jeg lige smider Discorden ud på streamen. I aften er det Erlund og Niels. Med. Indtil videre. Med 102 startende. Sidst jeg tjekkede, er der nok chance for, at der dukker flere. Aften, drenge. Ja, hej. God aften. Jeg lige fortalte jer, Arlund, du ligger jo til at vinde koppen, hvis du lige tager dig sammen i dag. Ja. Eller måske det kan der sig gøre. Hvad er planen? Hvad er slagplanen? Det ville egentlig være rart, at det er meget. Kører du bare hjem fra målstregen af? Ja, jeg kører ud af pennen, og så kører vi bare. Du kunne være et kilo at holde den her. Mål. Det er jo faktisk en skide nem rute at angribe på, den her. Fordi de her rullende bakker her. Der er et trick, som jeg ikke kommer ind på endnu. Det kan være, at vi gør det i løbet af første omgang. Men der er et trick. Problemet er at holde den.
Fordi selv efter de her, nu sidder jeg selv, de her siger, jeg sidder ude og rammer op på Danderen til Køjers lige nu. Selv på de sidste rullende bakker efterkommen, når man kommer ned fra dem, de er faktisk eminent der angreb på, men når man kommer ned fra dem, så er der altså stadig 4 km flat til mål. Faktisk svagt faldende. Og sidder der bare en 4-5 mand, der har lyst til at køre bagved, så har man ikke en kinamands chance alene. Vi vil bare sørge for, at der ikke er 4-5 mand til at ville køre. Jeg synes det ikke, Morten, fedt taktik, men bare fuld gas. Men det kræver så også, at man investerer både på kommen og efterkommen. Du siger bare til, hvem du skal bruge os til. Det ser vi lige. Jeg kunne bare gerne blive lidt flere, tænker jeg. Var der ikke flere med fra DBR? Det kan være, der kommer nogle flere på de store. Og jeg tænker på, at der er nogen, der skulle komme ind. Der var der i hvert fald tom. På den mindste til at køre sig i form, så han kommer med. Han er i form. Jeg kørte med Muse i går. Det var meget sjovt. Han nede B? Ja, jeg har B-rytter lige nu. Og det holder jeg nok ikke så længe. Efter han er kommet hjem, han har jo ikke haft tid til at træne eller noget som helst. Han har jo kun, han har ikke bestilt andet end at lede. Jeg kører noget gravel med skolen op, fordi jeg mødte ham op i Vejle en dag. Jeg var oppe her til en cykel, der kom lige, at jeg skulle køre sådan nogle torsdagstur. Han har du fået din cykel igen? Ja, langt om længe. Langt om længe. Og ja, det fik jeg så aldrig spurgt dig om, det ville jeg have gjort for længe siden. Hvad blev det til? Nu har du så fået det igen. Men hvad med forsikring og ting og sager og alt det her halløjse? Jamen, jeg har fået en ny rande af forsikringen, og så har jeg så fået samlet cyklen igen. Men i juni, der nu var et hårdt, lige fejl ikke noget, at give fjerkronen heller ikke, og jeg skulle skifte sin bagskift. Og skiftegreb, men det er så også, tak, tak. Det er bare at tage 100 år, tage 100 år. Tak for lagt, Niels. Velkommen til. Jesper, Elise, Morten, morstreng, Mads. Fedt, I ser med. Jeg overvejede netop også, og kigger sådan op efter noget gravel-cykel, tænker jeg. Så fint. Nu gik der vist for meget cykelsnak ind. Jeg bruger sådan et warm-up-program her, når jeg lige får kørt lidt af zonerne igennem. Så er jeg for dårlig til bare lidt at trille. Så er stedet på kold motor. Det her virker lidt bedre. Så ved man også, at man skal køre den der 1 minut på FTP, når man har gode ben. Peter, velkommen til.
Velkommen til, Claus. Tak for like. Skal jeg nok, Morten? Det tvivler jeg på, vi gør. Godt løb. Giv den gas. Fuld gas. Tak, Nick. Velkommen til. Den får alt det gas, den kan. Henrik, velkommen til streamen. Like Kasper, velkommen til. Tak, Kasper. Ja, jeg kører workoutet i ERG. Jeg kører så også med 1 sekunders interval. Den springer meget. Jeg har heller ikke ERG power smoothing. Halløj. Ja. Halløj. I hvad jeg ser. Halløj. Jeg er heller ikke at koncentrere mig særlig meget. Hvad fanden? Hallo,
Halløj, er du klar, eller hvad? Ja. Jeg har jo kørt opvarmning til her for dig i dag. Fint. Og der er ikke noget med likes eller stjerner i dag for at køre solo. Den går altså ikke. Kæft, min lovbær, så de gør nas i dag. Efter det der cirkel, Lord. Der er en, der spørger, om det er race eller group ride. Bare skrive group ride, så er der en mindre, jeg tænkte. Goddag, alle sammen. Det er kun visuelt. Så det er kun hvordan visuelt, grafisk, hvordan ens avatar lever frem og tilbage på skærmen. Det er det eneste. Jeg håber lidt, at det måske kan gøre det nemmere stadigvæk i en ting. Der er 131 med i dag, KB. Er det crazy? Det er lækkert. Ja, det bliver sgu mere nej. Nå, hvad hedder ham, jeg skal køre i grøften, Jarl? En eller anden tysker. Jeg tror, han har taget hele sit landshold med. Ja, det er svært, jeg skulle også gjort. Ja, det hedder Riksnar eller et eller andet i den stil. Okay. Og ja, og det hedder ikke, selvom op på banneret, der står DR-kop, så hedder det DR og U-kop. Men det må de ikke kalde det, for så vidt. De ændrer det på os. Hvorfor må det ikke det? Kom, så. God tur, boys. Lige over. Velkommen til, Lasse. Tak for like. Velkommen til Morten.
skal jeg lægge noget 40 km med det. Sådan rutemæssigt. Nej, så nu er det inde. Og guden, han hedder Reiner Beckers. Nu har jeg været op og ned igennem feltet et par gange. Jeg synes ikke, jeg kan se ham. Så hvis der er nogen, der ser ham... Han sidder her. Beckers. Jo, han sidder her. Okay. 855. Velkommen til Per, René, Peter. Det er jeg simpelthen. Næsten 43 km skal vi tilbagelægge i dag. To gange Titans. Og der er godt nok fart på her fra start af. Tak, René. Svenskerne er klar, ser det ud til. Langt skal du ligge frem tyskeren der, Jarlon? Altså foran for at vinde? Hvad fanden er det? Jeg tror, jeg skal være tre placeringer foran. Jeg vil lidt. Der er 60 point. 56. 53. 2. 51 eller sådan. Så jeg er tre eller fire placeringer foran, hvis jeg vinder. Men det satser jeg så ikke på. Så lad os sige 8 placeringer foran. Ja, det er i orden. Så jeg skal bare havne imellem dig og ham. Jeg har det meget fint med, hvis vi kan komme afsted. Hvad kører du op med, Møller? Hvad siger du? Hvad bruger du af tid på at komme op af Titan? Det kan jeg fandme ikke huske. Altså med den mængde, vi er her, så vi skulle meget gerne under de 4 minutter første gang. Men jeg ved det ikke. Det kan være, at der bare ikke bliver kørt stærkt. Jarlon plejer at gøre det på 3 minutter og 40 sekunder. Min PB er 3.48. Nå, 3.48. Frømling kan gøre det på 3.45. Og forestil mig første runde, det er omkring en 3.56 eller sådan noget lignende faktisk. Hvis der bliver kørt til, hvis ikke, så... Svenskerne kunne faktisk godt finde på at køre sådan et hold, og bare køre alle sammen lige pludselig.
Vi er halvvejs over måske nu. Og nakkerne. Kan du sørge for, at Jarlum kommer først for point? Faktisk lidt for langt tilbage, synes jeg. Velkommen til Søren, Tom, Nikolaj. Nej, der er ikke point på kom. Der er kun point på målstrand. Det er også meget hyggeligt her at være i. Det er stille og roligt. Jeg synes, det går for stærkt. Det går ondt i mine ben. Jeg kan se, at jeg skulle have kørt af i dag. De kører langsomt. Ja, det er det, jeg siger, hvis du kan høre mig. Sådan er det ret ofte. Ærerne på det her flade stykker, de kører ikke særlig stærkt. Så når de kommer til bakken, så tager fanden ved dem. Nej, lad være med at sige det, Jarlon. Ikke i dag. Nu skal du også købe fra Terrenim. Jeg ramte fronten, og jeg trådte ikke. Jeg trådte ikke videre, jeg trådte ikke, trådte ikke op eller noget, men jeg ramte fronten. Og der gik der sådan cirka 6 sekunder, så lå jeg nummer 90. Så det er lidt med vind på sådan ude. Ikke så godt. Hvor er der mange med? To kilometer. Skål! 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 Jeg synes sandt, at de kører stærkt, René. Der er fandme knald på, selv fra at sidde her.
Ah, takkerne. Det er også valgt. Det føles ikke særlig skarp i dag. Ja, velkommen til Jens, Erik. Det er lige simpelthen. Ingenting i benene i dag. Jeg har fået tilført nogle BRT-rytter. Blandt andet Hal Davis. Og derfor er de kommet i Premier League. Selvom de blev nummer 7 i vores division. Not happy. Den er lige flad i starten her, bakken. Det er først, når vi kommer op til højre, når den stiger ordentligt. Jeg ved det ikke, Nicolaj. Jeg kan nok ikke se det.
Det kan jeg ikke i dag. Nej. Nada. Go, go, gutter. Derfor sagde jeg dine ben, mand. Vi følger jer i Arlund lige nu. I ser ud i højre side, som vi står her. Velkommen til Jan. Tak for like. Niels, Martin. Ja, det er jo sindssygt højt nu. Farten er for høj for mig. I hvert fald lige i dag. Jeg kører forbi, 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 det er for hastighed, og kom i super truck. Skål. Ja, skål. Vi følger Jarlon på streamen nu. Jeg er sat. Jarlund arbejder også bedst under pres. No pressure. Det er rigtigt, Heino. Jeg prøver lige at trykke ind over. Der er ikke rigtig nogen, der reagerer.
ved du, hvor du skal køre på næste omgang? Ja. Måske. Så gælder det om for Jarlund nu bare at sidde og spare sig. Og så alle de andre debærrytter, der er med, siger lyst jo. Må jo gerne lukke, hvis der er nogen, der rykker. Så op foran, og så luk hullerne. Jeg skal nok lige se, om jeg kan gøre det bagefter. Ja, helt jo. No rush. Jeg bare skal have åben lige nu. De der sidder der på mellemrum, de kommer op. Sådan lidt. Altså, der er lige tre, der er røget af. De kommer op igen. Kan jeg se. På tilslutningen nu. Hvor mange er der foran, Møller? Kan du se det? Ingen til. Hvor mange er vi oppe foran af DBR? 2 sekunder. Søren sidder med nu. Jarlund. Dose. Og... Er du ikke med på det? Synes jeg så Niels også. Niels var desværre en af dem, der røg lige før. Røg lige før. Ja, prøv lige at høre. Ro på, så vi tager med hele tiden. Det er godt. Ja, stærkt kørt. Ind i klumpen, Jarlund. Nej, det var ikke Niels. Jeg ligger, jeg har haft det hos ham. Hvor er ham tyskeren hen? Nu kører de. Så skal vi op og lukke. Spar dig, Jarlund. Spar dig. Så er der DBR i front. Det ser pissegodt ud. Han bliver hurtigt lukket ned. René, jeg er stedet sgu ked af. Ja, det var heller ikke dig, jeg så det. Det var en ende, der endte på Hansen. Så nemt blev ikke af med. Hvor mange er vi her i frontrummet? 48. 48.
Ja, nu ligger det helt, bagerst med baggers. Ja, det gør han. Ja, baggers har lige et par pladser foran. Men det er lidt sjovt, fordi om til at falde ned igen. Og nu er jeg lige nok. Pas nu på det der. Ej, jeg tror, han er for klog til at ryge bag mig. Så er der sniger i front. Jamen, vi kører for stærkt, det er lige at komme væk. Heather, you good? Yeah, I'm good. Det er lækkert, yeah, det I'm der. Good. Okay, Heather. Jeg tror godt ud, der bliver kørt stærkere. Mener lidt om et kridtræs, det her. Det er lækkert at se, der bare bliver lukket ned fra DBR hele tiden. Fuld kontrol. DBR, Jumbo, Visma. En og samme. Det er okay nu, Claus, eller hvad? Hvad siger du? Det er okay nu. Ja, ja. Det lyder fint. Nu kommer vi til oasen lige om lidt. Går det lidt op af farten, den går ud. Kan vi ikke lige bare lige give et skud der, til om vi kan trække det godt ud, og så når det går nedad, så plejer den at knække. Kan man håbe på, at sprintertyperne, de er ude af. Op og sidde foran, gutter. Nu kommer svenskerne. De vil også være med. Vi mangler dig til at sidde og vink, Claus. Ja, det bliver så ikke lige i dag. Det bliver næste gang. Perfekt det der, han strækker ned nu. Allerede herfra. Er klar?
lige så snart I kan. 100 meter. Kom. Ja, sådan. Den skal vi også gerne med ud af dig. Jeg har faktisk næsten et hul. Hvor er du stærk. Sådan, mand. I lider. Med i gruppen der. Kom, tag en føring. Ej, det kommer tilbage igen. Ja, den er lukket igen. Lige give den et kick, så man ikke lige bliver spyttet bagud. Stadig 48. Jo, de virkede ikke. Jamen, de blev mærket, bare roligt. Det var lige så ondt på de forreste, der skulle lukke det der. Lars, kan du se, hvad vi kører Titan Skåne på? Nej. Jeg ved ikke, jeg kører 405. Jeg kan du selv have det over? Jeg kører 408. Kørte for stærkt til jer noget med. Jeg må også godt mærke, at jeg næsten skal have med nu. Hov, nu må lidt at røge der. Ja, det er umiddelbart, at Robin Andersson den sværeste i spurten. Kan du ikke gå all out op ad Jarlund og så holde den hjem? Ja, det var meningen. Jeg skal simpelthen sætte tyskeren der. Jeg kan godt trække på det flade, men jeg er bange for, at jeg ikke kommer med op over anden gang. En kilometer, drenge.
Ish. Værst ved Becker, sagde han, har faktisk en spurt der hjemme udefra. Ja, det er derfor, han skal ikke med hjem. Præcis. Jeg har ikke en chance. Altså, den spurt, jeg har, den er jo altså sat i en hold, hvor jeg ikke har kørt rigtigt. Den er sat i sådan nogle kedelige events. Nej, ikke kedelige, men sådan nogle ikke løs events. Så. Tak for likene. Yes, Morten og Køben. På en god dag, så hedder den 11 noget, eller sådan noget lignende. Jeg er eksploderet i dag, så jeg sidder bare og ruller. Men vi sidder og ser Jarlund. Han har muligheden for at vinde den her cup her, hvis han ender 3 eller 4 placeringer for Beckers. Indtil videre føles det ok. Så skal der jo køres hårdt herudefra, skal der ikke? Hvis du skal med de tunge drenge der. Vi rammer bakken med syre. Jamen, jeg er sådan lidt nervøs, for jeg så ikke selv kommer med, det er det. Og det skal du nok. Tro på dig selv. Så lad dit hold føre lidt. Det er 5 mand og 4 nu. Ja, lad os prøve herfra. Stille og roligt, så hæver I farten herfra. Præcis. Gør det hårdt for mig. Ikke lave et kæmpe ryg, men stille og roligt bare hæve den, så I får næste mand med. Sørg for, at I kommer med ind på næste stigning også. Sådan. Ace er også friske. Jarlund er bare et beast. Det sidste her. Hassan. Kan godt tage en føring også. Kom, hvis I har, må I gerne hjælpe, Jarlund. Og Niels. Så gemmer du lidt, Jarlund. Nå, okay så. Godt. Lækkert, lækkert, lækkert.
Den er i top 10, Jarlund. Så lad de andre tage nogle føringer nu. De andre kommer ind fra det. Du er den stærkeste lige snart. Det går op i dag. Hvor er tyskeren? De kan super top lige om lidt. Han ligger sidst i fællet. Det går femte sidst. Altså, hvis der er nogen af os, der sidder midt i fællet på bakken, og jeg har nogen til at få os rækket fast, og vi er bare skal tro os. Enig. Det siger jeg ikke. Hvis I ser ham bag os, tyskeren bag os, bag jer, bag Så må I ikke trække ham fra. Så skal vi bare bremse af. Ja, stille og roligt bremse af, og så se om han bliver ryger længere bagved. Han sidder ved Jarlund nu. Han fluer med lort. Fronten nu. Det er desværre ret mange endnu. Så er det bare afsted. Du skal ikke have nogen med. Mindre de også skal køre stærkt. Fint, der kan draftes for ham der. Så. Kom så, sidste angreb. Ja, det er jo til at slippe. Kom så, Jarlund, kom så! Der hos mig. Han ligger. 8-6-3. Kom, giv den en til. Kom så. Han knækker. Jeg lukker ham ned i armen, hvis ikke.
Vækker sig, sidder i anden gruppe. Fedt. Jeg skal lige have luft. Sådan, mand. Få hjem og tage det der. Ja, allerede 6 sekunder nede til anden gruppe nu. 4 sekunder til. Han sidder kraftigt med i tredje gruppe. Over 10 sekunder ned til Beggers. Eneste DBR tilbage oppe i front. Er det ham der, hvad hedder det, Racing Team Penny? Hvad er Penny? Nej, det fik jeg sgu ikke lige fat i. Beggers, du skal ikke få luk. Kom ikke. Jeg lukker med. Så kører jeg ikke kun 4. Nummer 1 op. Ja, den her får han aldrig lukket, vel? Ja, det er mig den. Det går han ikke. Over 20 sekunder, en tredje gruppe. Stadigvæk. Ja, det er fint, der er en gruppe imellem. Du må godt gøre alt, hvad I kan for at slå ham. Skuren. Claus, er det ham, jeg ligger i gruppe med? Han ligger ved Frømling. Okay. Tysker hedder Beggers til efternavn. Ligesom Boris, bare i flertal. Og det er ens boat. Jo, han ligger ved dig, Niels, tror jeg nok, gør ikke? Nej, han ligger længere fremme nu. Så vej. Ej, vi har en anden tysker. Vi har det. Jeg ved ikke, hvad sæt de er. De er bare med. Vi er 12 bag i Frømling og Beggers. Det er 22 eller 23 fra. Så top 10, så er jeg sikker. Foran. 21 af dem er på Swift Power. Den stærkeste, det er helt klart Reichardt, tror jeg nok. Ja. Så er vi 8 efter, vi henter jer, så vi kommer op og bremser af. Hvor mange er der i den gruppe 15 efter? Øjeblik. 2 eller 3. Og vi kommer en 5-6 stykker. Altså en 10 stykker når jeg op på. De 4. Nu
Hold øje med farten, Jarlund. Hvis den går helt ud af, så ved du, hvad du skal gøre. Ej, der er stadig ikke alt for meget fart. Du er for øje nu. Ja, ja, lige nu er der. Hold øje med den, den går ned. Se. Nu er vi ved at være der, og det stiger lige om lidt. Stiger lige om lidt. Ja, det stiger igen nu. Vi kommer op. Der er ikke nogen, der når fronten, Jarl. Bare rolig. Hvad er det? Hvor langt har du til mål? Vegas, han falder bagud. Han kan ikke være med. Ej, det er stærkt. Bare hold jer foran ham. Vi skal lige dig, Kalin. Godmorgen, Lars Gjern. Han ligger med 2,5. Han er færdig. Lige på hjul af ham. Lige på hjul af ham, Jarl. De andre er nået med, desværre. Skal du kigge nu? Jeg er på dit hjul. Det er snakken. Ej, de kommer op igen. Ja. Skal du bare finde de bedste sprinterben frem, du nogensinde har set. Sagtens top 5 blandt dem her, det er slet ikke noget problem for dig. De er lige så smadret som du er. Kør på den. Bare hold på. De er trætte også. Du kan sagtens holde den. Kom så. Satans også. Ah, sorry. Det er ikke sikkert, det er nok, det der. Hvor mange point er han? Alle andre skal bare ind foran Beggers. Fucking lidt kørt, Jarlund. Bare lige at sætte ham derude. Det er så godt kørt. Jeg har i hvert fald 16 minutter. Jeg kan se Beggers i top 30. Brang han helt i luften, eller hvad? Ej, har været en styrke. Ej, han slog lige også. Har været styrke den helt god. Martin, den var god. Topper her. Tak for, at I skal komme ind. Det er 34. Det er fint. Tak, gutter. Så er det 17. Det var så vildt. Tak for i aften. Tak for, at I så med. Der er kørt, Jarlon. Tillykke med det. Tak for i aften, gutter.
This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal: blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit. Your kit. Your set. Your rides. All built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation.